Jeg kan se, hvor lækre I er. Mikkel Damgaard, Annika Askman, Nikolaj Steen. Tak skal I have. Og så var der jo altså også lige medlemmer her. Sanne Salomonsen! Hold da med tungen! Sådan der! Medlemmer her, er hun ikke fantastisk? Og jeg kan godt lige sige, at jeg kom til at kigge 3-4 gange her. Det tænkte bare